Man er jo stjernepsykopat. Hvorfor skal jeg mene for et eller andet? Jeg kan jo ikke have et barn. Jeg ender med at slå dem begge to ihjel. Så længe der ikke er tale om underernæring og barnet eller så sundt og rest, så kan man jo ikke tvangsfjerne. Jeg har taget ham. Jeg har taget deres barn. Han er vores nu. Det er perfekt, der blot. Er han død? Har jeg slået ham ihjel? Det gør mig sådan som mig. Jeg skal have børn, og jeg er en dårlig mor. Men jeg har aldrig gjort noget. Tænk, at han kom. Vi skal nu få det her at fungere. Jeg skal sikkert gå. Hvis hver år. Jeg har intet gjort. Intet. Når der søren er blevet kidnappet, tror jeg, jeg vil stå og lyve om det. Så fortæller du, hvor er det? Hvad fanden, Jesper? Hvor er han? Du har fucking givet dig, Stikker. Han er ikke død. Han er ikke død. Hvor er han så henne? Alt er fint. Alt er fint. Det kan jeg sgu da se på dig, det ikke er. Kan du ikke bare gå nu? Ja, det er det! Men der er jo nogen så dejlige i dig. Og du tager det op, så tager jeg lige med dig med jer! Hvad er det for et menneske, mand?